Dette er en øvelse i at elske dig selv. Der er ingen grund til at ligge ned for denne øvelse. Det eneste du skal gøre er at lytte til min stemme. Vi ved alle, at mennesker er gode til at hjælpe andre mennesker. Vi vil ofte bede, støtte eller ønske om bedring for andre mennesker, men ikke for os selv. Jeg vil have dig til at elske dig selv, for du fortjener at blive elsket af dig selv. Giv dig selv et stort, elskværdigt kram. Gør det nu. Sving dine arme omkring dig selv og sig, jeg elsker dig. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig så højt. Sig det gerne højt. Og endnu bedre er det, hvis du stiller dig foran spejlet, mens du siger det. Gør det som første, når du vågner om morgenen, og igen, inden du går i seng om aftenen, og når du har brug for det i løbet af dagen.